Velkommen til Jobcentret, sagde jeg det? Det sagde jeg. Tak. Ja, tak. Det var godt. Lige inden vi starter, så skal jeg lige informere om, at vi har tegnsprogstolk Susan med. Og der sidder en række arbejdsgivere og følger med bag et videokamera. Og nogle af dem er døve. Så derfor har vi Susan med. Okay, tak. Men det var simpelthen med så kort varsel. Og jeg skulle faktisk have været babysitter i dag. Ja, og det er jo en kedelig sag. Fordi at... ja. Det er en kedelig sag. Men staten har jo desværre besluttet at inddrage pensionsalderen, eller din pension, til for nu, fordi at de har hævet pensionsalderen til 90. Nej, vi er nødt til at inddrage din pension med øjeblikkelig virkning. Så vi skal have lavet en handlingsplan. Ej, der siger jeg bare, det er simpelthen ikke tilfreds med. Jeg har jo ikke tid til at have et job. Lev med det. Altså, i øvrigt så er vi blevet pålagt af kommunen, at vi ikke må sende dig ud af døren i dag, før at du har fået et job. Nej, det kan du simpelthen ikke mene. Ja, det kan du tro, ja. Lad os lige gennemgå dine kompetencer. Jeg kan se, at du har været socialrådgiver på Ulvebæk. Nej. Ulvebæk. Og du har været jobkonsulent og gymnasielærer, højskolelærer, og du har arbejdet på en gård. Ja. Hvad lavede du der? Dankderede du den, eller? Ej, jeg malkede køer. Og jeg holdt styr på alle pengene. Jeg malkede faktisk 100 køer. 120 køer. Det var da en kolossal mængde. Nå, jeg kan se, frivilligt arbejde har du også haft. Måko. Nej. Og så har du været julehjælp. Og jeg har så pakket et par enkelte gaver ind, eller hvad? Så du kan skrive det på som frivilligt arbejde. Ej, altså, jeg pakkede faktisk mere end 1000 gaver ind. Og så skulle jeg slæbe dem op fra anden sal og ned og tilbage igen. Og så har du også investor, kan jeg se. Så du har forstand på at udvælge bygninger med gode investeringsmuligheder. Ja, det vil jeg simpelthen sige. Men hvad har det overhovedet med at finde et job at gøre? Med alt det, vi har snakket om i dag, så har jeg faktisk det perfekte job til dig. Og direktøren, han er faktisk herinde i dag. Jeg henter ham lige. Jeg skal lige have fat i ham. Jeg har brug for en, der kan hjælpe med at ekspandere mit værksted til andre lande end Nordpolen. Så transporttiden bliver kortere for mig. Jeg mangler altså en ny driftsnæse. Der er stand på julegaver, ejendomsinvesteringer og logistikken omkring lageropbevaring, indkøb af havepapir og grøn.
hvad siger du, Susan? Har du jobbet som krebsnisse? Altså jeg drømmer om at prøve som rejseleder i Grækenland. Eller også jeg kunne ikke tænke mig at købe biler i Italien. Og så skulle jeg skulle omdanne det til et kursuscenter for kunstnere. Ja, det skulle ikke. Hvad siger du til et værksted på et bilslot? Det er simpelthen en aftale. Hvad sagde du til? Jeg hørte ikke rigtigt. Hvad siger du til et værksted på et bilslot? Ja, det er bare en aftale.